Hej alle sammen, velkommen til part 2 af vores FIFA-serie. Vi har... Det er anden halvleg. Det er anden halvleg her. Det er nogle dage siden vi sidst lavede den her part 1 her. Så ja, vi vil bare gøre alt for at I får noget godt content at se, eller om noget glæde i jeres kroppe. Og I skal huske, der stod 1-1. Det gør, hvad I ikke kan huske det. Det var det, jeg gjorde. Ja, i sidste kamp. Eller, ja. Sidste halvleg. Nej. Ui, og der var første mål. Nu står der 2-1. Jeg er kold igen. Kan man godt se på mig, så nu lige må undskylde jer. Det er også lang tid siden, jeg spiller FIFA. Det er det virkelig. Ja, der var frispark. Lewandowski. Jeg tror gerne, jeg vil prøve at lave den sådan med hen til Lamine Yamal, men jeg ved ikke, om jeg kan det. Skud hårdere det der, vi lavede. Ja, det var et vatskud, det der. Enormt. Ja, det er, hvad man kalder et ordentligt skud. De vatskud, det der, William. Ui, jeg tror måske, der er straffe. Ja, der er straffe. Marius, min fætter, han er virkelig god til straffe. Lewandowski! Så står der 2-2. Ja. Lewandowski. Så er vi i gang igen. 2-2. Så nu er jeg lidt varm igen, eller... Ja, i hvert fald varmere. Det håber jeg da. Ja, jeg håber, du har lært lidt fra din vatskud, hva'? Ja, nu står der 3-2, og det var Lamine Yamal, der scorede der. Det er ikke så tit, han scorer. Lidt op i hjørnet. Lige op i hjørnet, mand. Nu står der 2-3, eller 3-2 til Barcelona. De laver comeback, Barcelona. Det er fedt at se, at de kan finde ud af at lave comebacks. Og der var en skud ude for boksen, men scorede ikke. Nej, heldigt, fordi så ville det skulle være mega fint. Så skal der løbe Lamine Yamal. Den fik han så ikke. Eller det gør jeg ikke. Jeg skal ikke give skylden på Lamine Yamal egentlig. De der vatskud, I gør, William? Okay, fuck, det er farligt der. Ja, de var ret farlige at lave der, Mars. Du kan jeg godt se. Ja, det er det, jeg siger med de der vatskud. De skal bare ikke. Det var faktisk det farlige. Det var faktisk det farligste skud, jeg har lavet nu. Den er ude, eller der er så I skal lige huske at tælle med den her gang igen, hvor mange hjørnespark der er. Ja. Vi vil meget gerne høre i hele kampen. Så vi spiller bagefter. Ja. Det var fedt, vi skal gå ind og tælle. Der er offside. Eller, ja. Fedt, jeg får bolden op igen. Ja, det der, hvad jeg kalder ikke et vatteskud. Det er et powerskud. Godt lære lidt fra det andet team. Så vi, jeg ved godt, vi sagde det over i den anden video, men husk lige at subscribe og like. Ja, det kunne være meget fedt. Vi har begge to en kanal, mig og Marius, om der er kameramand. Lewandowski. Det gik ikke sådan super godt. Men der mener jeg meget der, men altså, jeg gør mit bedste, men jeg er ikke den bedste til FIFA, det kan I nok godt mærke. Jeg spiller jo ikke FIFA 24/7. Ja, du må ikke hate ham. Ikke hate ham. Ikke? Ja, vi vil virkelig gerne have, at I tager godt imod os. Ja, altså vi er sådan virkelig nye, så hvis vi får en dårlig kommentar. Og jeg fik også en virkelig god kommentar her den anden dag. 3-3, hvor han skrev, at ja,
Det har jeg lige glemt, men altså, det var en sød kommentar. Ja, hvis I også gider at lave søde kommentarer til mig, det er rigtig Der var overligger. Du kan ikke helt finde ud af at sige det meget. Jamen, jeg siger altid stolpe til overligger, og stolpe til, eller overligger til stolpe, eller stolpe til overligger, eller... Ja, Martin. Ja, et eller andet. Du prøver at sige et eller andet i hvert fald. Så vi gider ikke have dårlige kommentarer. Ikke, vi skal lade ikke ud, men vi håber ikke, I giver os dårlige kommentarer. Vi vil gerne have søde kommentarer. Ja, det kunne være meget fedt. Ja, så bliver vi meget glade. Og så bliver vi meget glade, ja. Det er faktisk det, jeg siger. Du prøver at sige det. Det er ikke så godt. Ja, og det var 4-3. Det er godt til en tæt kamp. Barcelona. Til Barca. Nogle gange skal man lige tænke over, hvad han skal sige. Det gør jeg også, men vi fyrer bare ting af. Ja. Vi ved ikke, hvad vi ellers skal sige. Hvem var det, der lige skulle med? Det var Barcelona. Jamen, hvad for? Det var Lewandowski. Lewandowski, han er næsten hattrick. Han skal lige have mål med. Han har lavet hattrick. Nej. Det var Lamine Yamal, der skulle have det andet. Nej. Og så har han stadig lavet hattrick. Han scorede 2 mål. Nå ja. Nå, han har fået hattrick. Det er meget størst. Det er farligt det der. Der er kun én mand dernede. Der er på en måde 2. Ja, altså målmanden. Og skyder han helt derude. Ja. Han skulle bare have løbet længere, så jeg skulle ikke taget den. Nej. Bare væk. Langt det. Hvad nu for nogle vatskud, du skyder? Det skal bare væk. Ja. Well, going forward, they've been excellent, but they've also been too open at the back. They certainly haven't won this yet. De der, altså. Ja. Og så William. Nej. Ja. Sådan der. Nej. Vel, altså de der skud, som bare skal væk. Dem er jo... Ja. 10 stilledommer, der er ikke noget. Det kan der bare ikke være. Ja, så skal der løbes. Virkelig løbes. Nej. Det er farligt. Og han scorer ikke. Hvad så? Gul kort. Husk at skrive, hvor mange hjørner der kommer til at være. I begge. Nå ja, okay. Færre, men... Jeg husker lige at gøre det. Det var meget fedt at se. Og skriv jeres svar, før I har set videoen. Og så skal vi se, hvem der kommer tættest på. Ja. Vi ved ikke engang selv det, så... Men nej... 4-4. Så er der 4-4. Ja. Men en tæt kamp indtil videre. Meget tæt. Hvorfor er det ind? Det ved jeg ikke. Det havde jeg bare lige lyst til. Nej. Der er en friløber. Mindre vi er virkelig hurtige, som vi jo er. Men de scorer. Og så er der 2 minutters tællingstid. De skal bare virke det her. Ikke sagtens. Nå. Tusind tak fordi I så med. Husk at like og subscribe til begge kanaler. Det vil vi virkelig sætte pris på. Hej.